Velkommen til Ankers Havecenter. Mit navn er Henrik Anker. Her i Ankers Havecenter har vi en stor produktion af grøntsagsplanter. Vi har et meget bredt og spændende udvalg. Vi har blandt andet 27 forskellige slags chilier, 34 forskellige slags tomater. Så har vi masser af gurkplanter, melonplanter, squashplanter og meget andet. I alt har vi 98 forskellige slags grøntsagsplanter. Har man en drøm om at være selvforsynende med grøntsager hen over sommeren, og vil man gerne have sunde og stærke planter til at starte med, så er det en god idé at køre ud i Ankers Havecenter. Planterne bliver produceret her på stedet. Og bliver bragt herop i butikken, hvor de stadigvæk står lyst og godt. De kan bevare deres styrke og sundhed. Planterne er blevet sparet for en lang transport under stressende og mørke forhold, hvor de normalt ellers ville have tabt noget god kraft. I Ankers Havecenter der bruger vi biologisk bekæmpelse, når vi dyrker vores planter. Og som en lille ekstra service til vores kunder, kan kunden i år købe en godtepose fyldt med rovmyder, som man placerer på planten lidt nede, så den ikke tørrer ud. Så vil der kravle rovmyder op, og skulle der komme lidt spind, trips eller topskudsmyder, så vil rovmyderne tage sig af det og løse problemet. Og husk, vil man have vækst, glæde og sundhed direkte fra haven, så start i Ankers Havecenter. Vi ses.